God aften alle sammen, og velkommen til den anden afdeling af kvalifikationen til DM i e-cykling. Det er jo nu, hvor det begynder for alvor at spidse til, fordi man skal jo score nok point til at kvalificere sig, så vi jo endnu en gang har vi en dramatisk aften i vente med nogle deltagere fra sidste uge og nogle nye deltagere i denne uge, som er bagud på point, som skal indhente point. Så jeg glæder mig rigtig meget, og Nikolaj Bylov, min medkommentator, hvad glæder du dig til i dag? Lad os starte med at høre lidt om det. Jamen, god aften derude. Jeg glæder mig til det hele. Det bliver en fuldstændig vanvittig etape i dag, og vi skal nok komme til at kigge på ruteprofilen her inden længe, men jeg glæder mig bare til action. Jeg glæder mig til at se noget af det, vi så sidste uge, hvor der var, altså, jeg skulle til at sige et festfyrkeri af angreb til højre og venstre, folk der vil forsøge at komme væk og sikre sig de her point for at kvalificere sig til Danmarksmesterskaberne i e-cykling. Ja, apropos de point, så er det jo en af de ting, som virkelig kommer til at være noget, vi skal snakke om også undervejs og efter løbet i dag, fordi at efter i dag, så er der sandsynligvis et par stykker af rytterne, som har scoret nok point til, at måske allerede kan sikre sig en kvalifikation til det her DM, så det bliver et tema i aften. Så er der nogle andre ryttere, som ikke var med i den første kvalifikationsafdeling, som er med den her gang. Blandt andet den forsvarende danmarksmester Asger Frederiksen. Jakob Winnicke har meldt sin ankomst med meget, meget, meget. Det kommer vi ind på lige om lidt. Late sidste minuts join, og så en hel masse andre rytter, der har nået at melde sig til i den her udgave, som skal prøve at score point, og så måske nok også prøve at køre med næste onsdag for at sikre sig point nok for at kvalificere sig. Og vi har jo pointsystemet på skærmen lige nu, hvor vi kan se, hvad det kræver for at kvalificere sig, eller i hvert fald, hvad man kan få med ud fra løbet i dag, hvor førstepladsen i dag i et helt normalt scratch-cykelløb får 250 point til sin kvalifikation, andenpladsen 230 point, og så kan I se, at det falder ned til 20. pladsen og fortsætter i øvrigt også derefter, så alle placeringer gælder, og derfor så ja, altså en ting er, hvad der foregår i toppen, men jeg vil også sige, helt nede omkring de her 16., 17., 18., 19., 20. pladsen er der også en kamp om, hvem det skal være. Det er de 16 bedste rytter, der kvalificerer sig, altså efter de 3 kvalifikationsløb er overstået. De 16 bedste rytter, der har flest point, det er dem, vi kommer til at se til finalen. Det gælder både her i Herre Elite, Dame Elite, H40 og H50, de 2 masterkategorier. Så og så er der noget med, at der er de 2 bedste resultater, der gælder, Nikolaj, så der er en masse ting, der ligesom skal gå op i en højere enhed. I hvert fald så er det bare vigtigt for alle rytterne at få den bedst mulige placering med i alle de kvalifikationsløb, de kører. Og jeg Er det synes, noget med, du har den nuværende stilling frem? yes, det Den var kan lige vi lige præcis også det, jeg snakke skulle lidt til om. at Ja. finde frem her. Vi har jo stillingen fra sidste gang. Her har vi top 10, og det var ligesom vi så. Jeg synes også, det er vigtigt her, at vi lige kort nævner, at i forbindelse med de her Danmarksmesterskaber, så er der jo et højere krav til vores verificering. Og det betyder simpelthen, at man efter løbende, så gennemgår man logfiler og dual recording og så videre, for at være sikker på, at dem, der har, eller hvad skal man sige, dem, der har deltaget, at de har leveret retvisende watt, fordi det er jo i sidste ende det, der afgør cykelløbet. Og det har taget noget tid, fordi det tager rigtig lang tid at komme igennem, men det betyder også, at der desværre har været nogen, som er blevet deklassificeret i deres respektive kategorier, og derfor så har vi lige haft lidt udfordringer med at få det op, men man kan altså tjekke stillingerne inde på Swift Power inde under Danmarks eller kvalifikation til Danmarksmesterskaberne. Det lavet som sådan et eventside. Men top 10, som vi har her fra sidste gang i herrene, den holder ved. Vi kan se, at det er Jakob Dejen, der rendte med sejren, Bjørn, der tog andenpladsen, og Saber på en tredjeplads. Så de har skrabt sig nogle rigtig gode point sammen, som bliver rigtig nyttige. Og så synes jeg også lige, vi skal nævne, at vi har en Sigurd Thorskov her på, som ikke er en, vi kendte før sidste gang. Christian, vi snakkede lidt om ham Sigurd efterfølgende. Thorskov, Ja, det gjorde vi, ja, fordi det var ikke en, der kørte med i efteråret. Vi har også en Sebastian Rask blandt andet lige foran Sigurd på listen. Et andet navn også, som er interessant at nævne, fordi de er relativt nye for os, som har fulgt med i EDDK-ligaen, som vi kørte i efteråret. Men Sigurd her, ung rytter, han siger selv, jamen jeg er bare 18 år gammel, og det er første gang, jeg prøver for alvor, og han havde også lidt bøvl med, apropos med det her med at få verificeret det. Ikke fordi han altså det gik i sidste ende, præcis som det skulle, men
det er en af de her unge ryttere, og hvis der er en ting, jeg har lært fra sidste års DM, så er det, at man skal slet ikke underkende de her unge, ubekendte navne, for det var nemlig en ung og, helt, relativt ny i e-cykling, Asger Frederiksen, som blev danmarksmester sidste år. Så ham holder vi selvfølgelig øje med, Sigurd Torekov, som kørte lige op med blandt andet Michael Valgren for en uge siden, så det er en af de navne, vi skal kigge på. Så er der jo et løb, vi skal køre i aften, et scratchløb, som skal køres på en benhård rute, Nikolaj. Skal vi prøve at kigge lidt på den? Vi skal køre på den her Spirit Forest, som jo er, for dem, der kender Mercury Island, så ved det område op i det her grusbelagte område op i den ene ende af Mercury Island, som er fyldt med højdemeter og irriterende underlag. Og ja, som I kan se, så skal vi køre de her 5 omgange på den her relativt korte rute. Og det giver i alt 796 højdemeter, så det er for de lette drenge i dag. Alt andet lige, det må vi sige. Ja, lige præcis. Og det er virkelig også vigtigt at understrege, at i forbindelse med kvalifikation til Danmarksmesterskaberne og Danmarksmesterskaberne, så neutraliserer vi cykelfordele. Så det betyder også, at dem, der sidder derude, ofte så når vi kører de her Swift-løb, som der er på grusbelagte stier, så er der nogen, der overvejer for, skal vi bruge en gravelbike? Skal vi ændre lidt på cykelopsætningen? Fordi det også er noget, der afspejler sig på samme måde i den virtuelle verden, som hvis vi tog ud og cyklede udenfor. Så ville det også være federe og hurtigere at cykle på en gravelcykel, hvis vi kørte af nogle grusveje og grusstier. Men det er der ikke behov for i dag. Så det er lige vigtigt at have i mente, for vi kommer til at ramme nogle punkter, og jeg kommer nok også til at nævne det undervejs, hvor man normalvis vil være steder, hvor man skulle rykke, hvis man havde haft en gravelcykel. Men det den stadig vil gøre, det er, at de her gravelstykker, sandstykker, om man vil, de nedsætter, eller hvad skal man sige, rullemodstanden bliver højere, og det gør, at det er faktisk hårdere at køre de steder, så det bliver hårdere at sidde i draft, sammenlignet med, hvis det er på landevej. Så det er også et element, der kommer til at have betydning i dag. Det bliver en stor faktor i dag, så det bliver måske på mange måder en stykkeprøve, og der har vi ruteprofilen. Jeg har egentlig lyst til at gå lidt videre og lige kigge på stigningen, Temple Forest stigningen, som er den afgørende stigning, der skal køres de her 5 gange. De her 2,5 kilometer, som I kan se, så kommer man altså helt op og kysser lige over 7,3, lige under 8% i perioder, og så har den nogle plateauer. Jeg tror, at vi kommer til at se, at der bliver ekstrem udskilning bagfra, og måske også på Paincam, nogle ryttere, som lider undervejs. Det synes jeg vil indbyde jer til at holde øje med. Og apropos rytter, der lider undervejs, så har vi fået en rytter med i dag, som vi også havde håbet at se i sidste uge. Jeg synes også lige, det er værd at snakke om Jakob Winnicke Pimp, den her lidt e-cykling. Noget at køre i dag. Det var overhovedet ikke sikkert. Jeg tror faktisk først, det for alvor kom på plads for 20 minutter siden, at Jakob kunne stille op i dag, fordi han er nemlig på Malta for at dække Counter-Strike, som er hans anden arbejde, kan man sige, eller det er det. Og der skulle han faktisk sin Swift cykel og home trainer, men de ankommer ikke samtidig, kun Swift Riden ankommer. Og i stedet for, så må Jakob på en Uber i dag for under 1,5 time siden til lufthavnen for at hente hans home trainer selv. Tilbage og samle den. For ikke engang fat i en blæser, måske sidde med åben dør og køre med i dag. Det bliver spændende at følge Jakob. Vi ved jo, at han kom bravende ind i det sidste løb af EDK-ligaen, og var faktisk en ret afgørende faktor for, hvordan cyklet udvikler sig. Så jeg er mega spændt på at se Jakob. Men han er ikke den eneste rytter, vi skal følge i dag, fordi at, en anden Jakob viste også, at når løbet bliver hårdt, og det gør det i dag, så er han rigtig, rigtig god, og det er Jakob Dein, den nuværende nummer 1 i den samlede stilling. Med de ord, så tror jeg, vi kan begynde at kigge lidt frem mod cykelløbet. Der er 15 sekunder til start. Så det bliver nok benhårdt lige ud af. Nu har vi også Jakob Dein her på skærmen, den nuværende nummer 1 i den samlede stilling. Og så en anden ting, Bjørn Andreasen, nummer 2 i den samlede stilling, er ikke til start i dag. Desværre, han er med ikke inden næste uge. Men det kan også have betydning for cykelløbet, at vi ikke altid har nogle af de samme ryttere med, som rykker i cykelløbet på forskellige måder. Og vi starter med at følge Hector Hjort ind i feltet her. Relativt rolig start, må jeg sige. Kun 3,8 watt kilo ud af start på. Jeg synes nogle gange, der bliver kørt lidt hårdt. På det at se, hvad vi har i front, Nikolaj, det er den forsvarende Danmarksmester Asger Frederiksen. Ham snakkede vi om også lige her under optakten. Det er fedt at se ham tilbage i kvalifikationen. Jeg gætter på, at han vil gøre alt, hvad han kan for at prøve at forsvare det her Danmarksmesterskab.
Ja, det bliver spændende at se også, fordi at han jo netop var den her unge rytter, der kom ind relativt uprøvet, i hvert fald i forhold til os, der følger med. Jeg havde ikke set ham før, og går simpelthen ind og vinder Danmarksmesterskaber. Nu skal han ud og prøve at se, om han kan forsvare det. Og det bliver super spændende at se. Jeg tænker, at Asger har trænet lidt undervejs på Swift, fordi at det i højere grad også bliver en, hvad skal man sige, en sportsgren, hvor at man virkelig også skal kunne det tekniske. Det er ikke ligesom at cykle på landevejen kun. Det er overhovedet ikke ligesom at cykle. Jeg var ude at cykle med en god ven tidligere i dag på gravel, og han siger selv, jeg kan slet ikke følge med dig på Swift, og så jeg bliver plantet rundt i alle de der sving på grusvejene. Det siger noget om, at man skal kende sine styrker og sin egen disciplin godt. Jeg vil helt sikkert sige, at jeg er en bedre e-cykelrytter, end jeg er en gravelrytter, men det er lige præcis det her med at komme ind på en platform. Asger var ikke med i sidste uge, fordi han var på træningslejr. Det er der så mange af de her rytter, der måske er i den her tid, så derfor kan man godt være forhindret i at deltage i en enkelt kvalifikation. Så han er jo trænet, men man skal også lige have Swift-benene med, man skal have e-cykelbenene med, for at kunne præstere på allerhøjeste niveau. Men må ikke Asger også er en faktor i dag? Må ikke. Og jeg tænker, at det som vi ikke lige nåede at nævne her i opstarten og i optakten, det er jo, at ruteprofilen jo reelt set starter fra toppen af den her Temple KOM, den stigning. Men det der ikke er med, det er, at vores lead-in, det starter fra bunden af. Ja. Så det vil sige, at hele vores lead-in, der får vi små 100 højdemeter, og godt og vel 3 km stigning, 2,5 km stigning. Så vi skal faktisk op over den en bonusomgang. Det er der jo nok nogle ryttere, der vil synes var fedt, mens andre nok havde været det foruden, hvis de selv skulle vælge. Mens vi drejer til venstre ind på grusvejen, så spotter jeg også en rytter i feltet her, som vi slet ikke har snakket om i optakten. Han var også med i sidste uge. Vi har jo fornemt besøg af Michael Valgren, jo, som jo til dagligt kører på World Touren på landevejen. Han er også med i løbet af dag, og blev jo faktisk totalt markeret af de andre rytter i sidste uge, hvilket jo betød, at han ikke kom med i det afgørende udbrud. Det kan godt være, at han er en rytter derude på at revancere, ligesom komme tilbage og gøre væsen af sig i dag. Det bliver spændende at se nu. Vi er nærmest allerede hen, hvor det begynder at stige. Så vidt jeg husker, så begynder det for alvor rundt i højresvinget. Vi kommer rundt i buen herover, så starter stigningen lidt for alvor hen over broen her. Ja, vi er lige præcis på det her område nu, hvor man kan se på underlaget, at det er det her grus, sand, hvor at rullemodstanden simpelthen er større. Og det gør også, at hvis man er lidt tungere rytter, så er det et sted, hvor man virkelig kan sætte en... altså nu kan man sige, når det går opad, så bliver det udlignet, men når der er lidt fladere, så kan man virkelig gøre en forskel her, fordi at man ikke bare kan sidde på hjul på samme måde. Man tvinger de andre ryttere til også at skulle træde hårdt, og hvis man har et fysisk overtag, det så vi, at Dejen havde i sidste uge, så er det en gylden mulighed for at sætte de andre under pres, i sådan en falsk forhåbning af, at man faktisk ligger i draft. Det er det nemlig. Det er så spændende at se, hvordan den også bliver strukket ud, feltet lige her. Jeg tænker også, nu så jeg lige, at der er kommet på Twitch en hel masse ind fra en anden stream på chatten, så håber jeg, at der er masser, der lige vil tilkendegive i chatten, hvem holder I med i dag, hvem håber I scorer flest point, er der nogen, I ser streamen for i dag, bare for at se, om de kan kvalificere sig. Ja, når du siger det på den måde, så bliver vi også næsten nødt til det. Vi fik ikke noget det sidste gang, men at komme med vores bud på en vinder i dag. Jeg ved ikke, om du vil tørre at lægge ud, Christian? Og det tør jeg godt. Jeg plejer gerne at sparke nord til dig, så kan du få lov at tage den mest oplagte. Den mest oplagte vinder i dag, især med betragtning af, hvor hård ruten er, det er vinderen fra sidste uge, Jakob Dejen. Ham tror jeg også meget på i dag. Og altså nu kører jeg også fra samme klub som Jakob, så jeg skal også holde lidt med ham. Det skal jeg nok prøve at lægge til siden. Der er så mange profiler, der er spændende at holde med her i dag, men Jakob har vist sig at være rigtig, rigtig stærkt, når det for alvor bliver hårdt. Og jeg tror, hvis cykeløbet bliver kørt hårdt i dag, så tror jeg, Jakob han kan profitere på det. Så jeg tror på Jakob Dejen. Det er et godt bud, og det er også det er lidt et sikre bud efter sidste uges strabasser, hvor vi jo så, at det netop var ham, der var stærkeste mand. Jeg
Jeg kunne godt komme med et lidt anderledes bud så. Jeg tænker, at det er en dag for de helt lette rytter i dag. Jeg ved godt, Dejen han er let. Nu har du valgt ham. Men jeg kunne godt forestille mig... Ja, lige præcis. Jeg kunne godt forestille mig, at en person som Niklas Becker kunne gøre det rigtig godt i dag. Niklas Becker kørte rigtig, rigtig flot i EDK-ligaen. Jeg vil lige pointere, hvor mange der hæpper på Jakob Winnicke i chatten. Der er op til flere derinde, der nævner ham som en mulighed. Det er overhovedet ikke udelukket, at Jakob Winnicke, vi skal huske, at han kører uden blæser i dag. Han kan ikke blive kølet ned, så han skal åbne nogle vinduer, men det er bestemt også en mulighed. Så bliver der også spurgt i chatten, om vi sender nogle af de andre klasser. Desværre så har vi ikke den tekniske setup til at kunne sende andet end herre elite, eller i hvert fald et enkelt løb, så det bliver herre elite. Men vi samler op efter løbet på de andre klasser og kigger på resultatlisten. Man kan se kvindernes elite løb, den har vi delt på DSU E-cyklings Facebook-side. Det er Stjær E-cykling, der står for at lave en dækning for det løb. De holder et event i dag, hvor der er en masse af deltagerne, der kører fra nogle lokaler. Hvor er det nu der henne igen, Nikolaj? Det kan jeg faktisk ikke 100% huske, men... Jeg er lidt i tvivl om, hvor det bliver holdt. Det er vores gode ven, Peter Persson, som streamer damernes løb. Om han sidder derhjemme i Stjær fra sit rum, eller om han er on-site, det er lidt i tvivl om, hvad der blev. Jeg har den desværre ikke lige åben her ved siden af mig, så det skal jeg være et svar skyldig. Men vi bliver nødt til at komme til det her løb, fordi at det, der sker lige nu, det er super spændende. Vi har en enkelt rytter, der er valgt at stikke afsted. Ballegaard her har fået et 12 sekunders hul, og nu kan vi så se, at der bliver reageret en lille smule hernede. Dejen, han er oppe og fører, men han fik egentlig lov til at stikke afsted. Tror du, folk de er bange for at komme for tidligt ud i dag? Vi havde også forsøgt ligesom det her i sidste uge, hvor der var nogen, der var ret tidligt i løbet, fik Daniel Stampe blandt andet, var ret tidligt ude for en uge siden, og skabte sig nogle ret fine forspring undervejs. Det er et langt løb. Jeg tror, der er meget respekt for distancen, så det der med lige at reagere, så tror jeg egentlig, at man godt tør lade en enkelt rytter køre og tænker, jamen ham henter vi bare igen senere hen. Men det er ikke en ubetydelig forspring, Rasmus Ballegaard har fået opbygget. 13 sekunder er ret meget på Swift. Det er måske ikke så meget på denne vej, men det er ret meget på Swift. Og der kommer faktisk også en reaktion hernede fra Nikolaj Damsgaard, prøver ligesom også at køre hen over toppen her, lige inden nedkørslen. Det er måske også bare noget e-cykling rutine, som Nikolaj udviser der, fordi han ligner ikke, nu ser vi ham også på kamera, han ligner ikke nødvendigvis en, der forsøgte at køre væk. Jeg tror måske bare, han skulle have noget at fire på her i løbet af nedkørslen. Der er masser flere bud i chatten. Jeg synes også, det er værd at nævne, at Barkholz bliver nævnt. Det er en meget, meget stærk rytter, vi også oplevede i EDK-ligaen. Der er også nogen, der nævner Valgren. Selvfølgelig skal Valgren også nævnes som en mulig, en super stærk. Så skriver Shamama Lama, jeg håber jeg udtaler det rigtigt, at Andreas Eidel med en lang frempind altid er et godt bud, selvom han er ved at være en gammel herre i forhold til nogle af de andre. Nu tror jeg ikke, Andreas er så gammel i forhold til de andre, men fedt at få nogle flere navne på banen. Det er super interessant. Så vidt jeg er informeret, så befinder han sig omkring samme aldersgruppe som os. Jeg vil da blive lidt småfornærmet, hvis der var en, der kaldte mig gammel. Ja, det er sådan, det starter, ikke? Så man når på den anden side et stykke på den anden side af 25, og så er man bare fuldstændig en helt anden generation end nogle af de unge. Vi har jo, som vi også nævnte i optakten, en Sigurd Torekov på kun 18 år til start. Der er mere end 10 år mellem mig og ham, så det er jo også, en del år efterhånden. Ja, det er flot kørt af Rasmus Ballegaard. Ja, han får supertokket på en grusvejsnedkørsel. Det er ikke nemt. Nej, det skal man, jer der ser med, lad være med at gøre det derhjemme. Slet ikke på grusvej, det er meget farligt. Det er noget, man skal holde sig til i den virtuelle verden, hvor det er lidt mere sikkert, og hvor det kan give en lille smule ro. Men hvad jeg egentlig er endnu mere imponeret over, det er, at han holder jo egentlig hullet sådan nogenlunde nedad. Stadig 10 sekunder til gruppen bag sig. Jeg plejer, når vi ser det her, Christian, så plejer jeg at spørge, hvornår skal man vurdere, at det her det er en dødsmission? Fordi nu sidder han derude alene.
Ballegaard er en dygtig rytter, men der er rigtig langt til mål. Der er 40 kilometer hjem, og der mangler jo stadig 600-700 højdemeter. Man skal vel også på et eller andet tidspunkt overveje for, om det er en god idé. Ja, det er jo så nemt at være bagklog, fordi når han bliver hentet lidt med, så kunne jeg sagtens have sagt, at det var en dødsmission. Lige nu synes jeg, det er på dødsmission kurs, men hvis det ender med hvis Rasmus ender med at profitere på det, han ligger derude, og der kommer en gruppe op til ham, og de får skabt sig et afgørende hul, så er det jo ikke nødvendigvis helt dumt kørt, men forspringet er også krøbet til 7 sekunder, og lige nu skal vi jo til at køre opad igen, og det skal vi jo allerede nu, så vi skal lige tilbage på resten af nedkørslen, og så skal vi til at køre opad igen. Så inden han ser sig om, så skal han til at bruge helt vildt mange kræfter igen på at udbygge det her forspring. Jeg tror, det kommer til at koste for meget for Rasmus at ligge så hårdt ud fra start af, men det kan jo være, at jeg ender med at tage fejl. Man kan sige, det der er jo også fordelen ved at lave det, at man lægger sig ud foran, det er, at man kan på en eller anden måde, selvom man skal køre rigtig høj watt, så kan man holde den lidt mere jævnt. Så ved jeg godt, at man tilpasser det efter, om det går op eller ned, og skruer lidt op og skruer lidt ned i forhold til intensiteten. Men man undgår de her accelerationer, som man ofte ser i feltet. Og det kan også være en taktik, der spiller ind, hvis man ved, at man faktisk godt kan ligge derude og holde nogle høje watt, men at accelerationerne vil slå ind ihjel, og man vil blive sat hurtigt, så er det jo en god taktik at forsøge at komme lidt i forkøbet, og så håbe, at de i hvert fald lige kan riste det værste af neglene på hinanden, når de så kommer op til ham. Men man skal virkelig også være stærk for bare at gøre det på den måde. Der er en, der skriver i chatten, at det ligner, at Jakob Windeke havde en blæser på sit paincam. Det er rigtigt, det har han. Den virker ikke. Det kunne han fortælle mig med få minutter til start, at der var simpelthen ikke var hul igennem til at få den til at virke. Så den er bare... den er der bare for at irritere ham, for at vide, hvad han kunne have haft. Men til gengæld så må han nøjes med en åben dør på Malta. Så der blev hæppet på Rasmus Ballegaard, på far Rasmus Ballegaard i chatten. Det er så fedt. Jeg gætter på, den familie, der støtter Rasmus. Det er det skal til, ikke fordi han er så overhovedet ikke hentet endnu. 7 sekunder er nu blevet til 8 sekunder, og der var faldet ro på nede i feltet. Rasmus holder altså bare 430 watt lige nu, på et sted, hvor jeg tror, de fleste udnytter momentet til at slappe af, og det er jo her, han kan få bygget sekunder på sit forspring, så det er, lige nu er det helt rigtige, Rasmus gør, men jeg tror også godt, han kunne have drømt om at have haft selskab heroppe foran. Ja, det betyder bare lidt, at man kan dele som føringsarbejde, og man skal heller ikke underkende, at dem, der sidder nede i et felt og får taget rigtig meget af vinden, det har en stor betydning for, hvor meget man sidder tilbage med af energi, og de såkaldte tændstikker, når vi kommer hen i den sidste halvdel af løbet. Men omvendt, vi er også på en rute i dag, hvor det er hårdt for alle, fordi det går opad, og der er grus, så alle skal også køre hårdt. Måske det ikke er den dårligste etape at vælge og forsøge at komme afsted i et tidligt angreb på. Ej, netop. Og nu kommer der en reaktion nede i feltet. Jakob Dein kører simpelthen benhårdt inden stigningen. Det er dårlige nyheder for de fleste i det her felt lige nu, sådan som Jakob han kører. Ja, han ligger hårdt ud. Det er, jeg er glad for, at jeg ikke kører med i dag. Lad os sige det sådan. Det er hver gang, der har været en stigning, så har vi set Dejen fremme på den ene eller den anden måde. Men det her, det ligner et reelt angreb. Vi ser også, at Jakob Windeke, han er oppe og træde orange taller for os kontakt op til Dejen nu. Ja, Jakob Windeke er vågen, og ved også godt, at det måske er Dejen, man skal holde øje med. Det tror jeg, de fleste i gruppen ved, men ja, det er jo sådan en reaktion hernede fra, der er dårligt nyt for Rasmus Ballegaard ude i front. Han har stadig 9 sekunder, så det er virkelig, virkelig godt kørt af Rasmus Ballegaard. Se på Paincam, vi har Magnus Barkold, som blev nævnt i chatten. Jeg så også nogen, der hæppede på Jonas Sander i chatten lige før, også fra Middelfart Cykelklub, også en rytter, vi har i fokus herude. Ja, man kan se, der skal kæmpes nu for de fleste ryttere. Nu bliver Rasmus Ballegaard så også kørt ind af feltet. Ikke helt kørt ind nu, men det er ikke meget lang tid før, jeg tror, at der er kontakt mellem Jakob Dejen, som fører nærmest benhårdt hen over toppen her, med feltet i hjul.
kommer de hen over broen her. Nu stejler den op igen her, efter at de kører hen over broen, og det ligner, at Ballegaard må se sig hentet. Det er faktisk den forsvarende danmarksmester Asger Frederiksen, som, som kører ham ind i sidste ende, og så er det Michael Valgren, der tager fronten nu. Ej, nu ligner det, nu klumper det sammen. Der er ret enighed om, at der ikke skal angribes lige nu, men det er ofte, når man mindst venter det, at der kommer en form for reaktion nede i feltet. Lad os se, hvad der sker her lige om lidt, når den stejler op igen. Ja, lige præcis. Jeg var lige væk et øjeblik. Vi skulle lige have Jakob Windeke på her. Sådan vi også lige kan følge med, og vi kan se hotelværelset i baggrunden. Der var lige et Hotelværelset på Malta med... Ja. Fra min side af. Går den ellers sådan en lille smule i stå her? Det bliver lige lidt spændende at se. Altså, og når jeg siger gå i stå, så kan vi stadig se, at der bliver trådt hårdt. Men det betyder jo også bare, at det måske kan gå hen og blive sådan et udmagrende løb. Jeg sagde det også sidste gang, og i dag bliver det måske også i højere grad. Men den her bagdør, den berømte bagdør, der simpelthen kommer til at stå åben, fordi at der bliver kørt så hårdt hver eneste gang op over den her stigning, at man bliver bare mere og mere træt. Og så til sidst vil det jo så kun være de allerstærkeste, der sidder tilbage i frontgruppen. Og spørgsmålet er om, nu havde vi jo en taktik sidste uge, eller vi havde ikke, det var rytterne, det var dejen. Men at køre den lidt trætte til at starte med, og så sætte et hug ind efter en omgang eller to, og så begynde at sådan virkelig bare at udmagre folk. Jeg kom jo til at sige sidste gang, at det startede lidt stille og roligt. Vi havde Stampe afsted i et angreb, men ellers så var det sådan lidt ventespillet, men det ændrede sig jo fuldstændig. Jamen, jeg vil sige, at jeg synes faktisk, det er ret kendetegnende for de her e-cykelryttere, at de har mange tændstikker at brænde af, fordi at løbene er så tilpas korte, som de er. 46,9 km i dag, eller 47 km, kommer jo kun til at tage lidt over en time for de her ryttere at køre. På trods af alle højdemeter, så tror jeg ikke, at vi kommer meget over en time. Så rytternes er jo, når de træner, jo vant til at lægge utrolig mange kilometer i benene. Nu har Asger Frederiksen for eksempel lige været på træningslejr. Jeg gætter på, at han har lagt utallige timer på de spanske landeveje i sidste uge. Så det der med at kunne fyre af en time, der kan man godt sætte flere angreb ind, hvis man bare sørger for at fylde på hele tiden. Så hvis man skal gøre det hårdt, så er det ikke over tid, men det er over tid, men det er det der med at få tvinge de andre rytter til at skal gå over, altså simpelthen op og skal spurte, eller gå over, hvad de egentlig føler er, hvad de egentlig føler, de kan holde til flere omgange i cykelløbet, så man langsomt kan tømme deres ben for kræfter, og så er det de rytter, der har det ekstra overskud til sidst. Blandt andet Jakob Dejen, Jonas Saber, også en rytter, der virkelig kan det her. Jakob Windeke kunne i hvert fald, da han var med i EDK-ligaen. Det er de rytter, som sidder tilbage i sidste ende, så man skal trætte dem, og man kan ikke bare trætte dem ved at tage en hård føring, man skal trætte dem med kontinuerlig stik og angreb. Så det er en særlig måde at følge med i. Der er masser af angreb undervejs, så jeg synes egentlig godt, man kan kendetegne det nummer, Jakob Dejen er gang i her, som et form for angreb. Fordi han simpelthen bare strækker feltet helt ud, og der er altså nogen nede bagved, der lider lige nu for at prøve at hænge på. Ja, lige præcis, og det er jo også netop det, du nævner her, der ligesom adskiller e-cyklingen fra nogle af de andre cykeldiscipliner, som vi kender. Fordi hvis du cykler på landevejen, eller andre sådan udholdenhedsdiscipliner, så e-cykling, det er markant mere eksplosivt. Så selvom vi snakker om at udtrætte, så er det jo på en helt anden måde, end når vi snakker udtrætte, for eksempel i et landevejscykelløb, som jo er flere timer, man cykler over, og at der også er en større udholdenhedsfaktor. Her der handler det simpelthen om, hvor mange tændstikker kan du have på en time. Og jo flere du kan have, og jo dybere du kan gå, jo flere gange, jo bedre er du til e-cykling, fordi det er så højt eksplosivt. Det har næsten sådan en, jeg skulle til at sige, et kryds mellem sådan noget cross-cykling, ja. eller sådan noget banecykling af en eller anden art. Ja, præcis. Det er altså det er sådan en helt egen ting, e-cykling, men der er nogle ligheder nogle gange, ikke? Og det er netop i det her intensive og eksplosive løb, som man kender fra cross, der kunne man godt drage nogle paralleller. Så er der det der med, at man
man er nødt til at træde hele vejen rundt og sådan noget, der også minder lidt om en banecykling på et eller andet punkt og sådan noget. Alt imens vi snakkede, så har Niklas Bækker forsøgt sig med et angreb nedad. Jeg så lige, han spurtede op igennem gruppen og gik i supertok, og han fik faktisk opbygget sig et 60 sekunders forspring på ingen tid på C. Igen udnytter det her supertok, det her med at kunne træde cyklen op over 57 eller 56 km i timen, og så kunne slippe den. Nu tror jeg faktisk, at Niklas fik opbygget noget højere fart end det. Han kører op og kører 70 km i timen nu, så man kan slippe trådet for at holde farten. Det giver ham jo en mulighed for at suge noget luft ind, men hvis man bruger det taktisk, og det er det, han gør her med ligesom at spurte den op i fart, hver eneste gang han føler, at den bliver for langsom på C. Nu er han oppe på 600 watt, for simpelthen at holde den over 60 km i timen, og det betyder, at han bliver ved med at køre stærkt. Alt det mens feltet bagefter prøver at bare følge med, men Niklas har fået opbygget sig et forspring. 5 sekunder indtil videre, det er rutineret kørt af Niklas Bækker. Han forstår sig at bruge supertokken. Ja, lige præcis. Det var et smart angreb. Må ikke også, at Niklas Bækker havde håbet på at få en enkelt en med som minimum, så han ikke skal ligge herude selv. De her 5-6 sekunder. Det kan være noget, der er med til at dræbe en stille og roligt, hvis man forsøger at holde den kørende. Nu må vi se, den stiger en lille smule op på 8 sekunder nu. Spørgsmålet er, om den går en lille smule i stå nede bagved. Og det kan jo være til Bækkers fordel her. Det kan være til Bækkers fordel, at der ikke nødvendigvis er en modreaktion. Som sådan i feltet selvfølgelig kører grupper lidt hurtigere nedad end enkeltstående rytter. Det er bare Swift-dynamikken. Men nu kæmpede Bækker altså også for at få den højt op i fart. Jeg tror faktisk, at han lige i en længere periode kørte noget hurtigere, end hele feltet gjorde. Så det stærkt kørte Bækker, det viser noget rutine. Alt imens så har jeg set, der er kommet lidt flere bud ind i chatten, der bliver hæppet lidt på Jonas Saber, på Emil Hjelm. Jeg tror faktisk, det er Jane Bjørn, der skriver Jane Bjørn, som var med hos kvinderne, elitekvinderne til DM sidste år. Så medmindre Jane Bjørn ikke kører kvalifikationen, så ligner det måske, at Jane har kommenteret direkte fra kvalifikationscyklen. Det kan også være, at det ikke er sådan, det forholder sig. Det vil Vi kan desværre ikke lige det vil være overskudsagt. Ja. Ja, især det der med lige at fornævne nogle holdkammerater. Men det er også det der med at kunne støtte sine holdkammerater. Det er jo ikke kun elite herrerne, der kører lige nu. Der bliver også kørt hos elite kvinderne, og også i Så sker der også noget her nu. Prøv lige at se her. Ja. Det er Stampe, det er Vindike. Det er Morten Christiansen i øvrigt også. Det er en masse rytter, der ligesom rører på sig nu her. Stampe ligner ham, der åbnede ballet for at prøve at komme op til Niklas Bækker, som faktisk var kommet helt op på næsten 10 sekunder forspring over den her nedkørsel her. Det er stærkt kørt af Niklas Bækker i øvrigt. Der er en modreaktion lige nu. Den Stampe med Morten Christiansen i hjulet. Ja, og det er de her stykker. Nu har vi snakket om stigningen hele tiden. Men det er også, når man rammer de her flade stykker, at man nogle gange kan sidde og tænke, jeg skal i hvert fald ikke føre, fordi jeg skal spare min energi, til vi rammer stigningerne, for der er risiko for, at jeg kan blive sat. Og derfor så kan der nærmest opstå sådan en flad front, hvor at der egentlig ikke rigtig er nogen, der gider at føre. Hvis man rammer sådan en med svung på, og kører igennem den, så kan man rigtig hurtigt få et forspring, og så kan man så sige, nu sad de med friske ben, eller forholdsvis friske ben, mange af dem, så de blev lukket i et snuptag, men det er lige præcis sådan et øjeblik, hvor der kan opstå tvivl om, hvem lukker. Det gider jeg ikke at gøre, for jeg gider ikke bruge mine kræfter, og så kan man altså køre væk. Det er lige præcis det, man kan, og det, altså der er ikke enighed i feltet nødvendigvis lige nu. Jeg synes egentlig, at der er masser, der tænker, det er et godt moment til at prøve at komme afsted. Så jeg har svært ved lige sådan at prøve at forudse, hvad der sker nu. På se her, er det ikke Jakob Dein selv endnu en gang. Det er det samme stykke, som han kørte sidste gang, og det kræver en reaktion fra Jonas Saber, så vi ser her stå i pedalerne for. Altså, han markerer bare Jakob Dein. Han ved godt, hvem det er. Han skal holde øje med i hvert fald. De to, de har jo haft med mange dueller i løbet af den her Swift-sæson, så det er virkelig, virkelig det er fedt at se de to også bare spille ud på den her måde. Og et angreb for Jakob Dein, så kører Jonas Saber med, og først nu reagerer de nede i feltet. Jeg tror faktisk også, de bliver kørt ind igen. Jakob har gjort det her et par gange. Han gjorde det så også i EDK-ligaen med at prøve at køre det hårdt inden en stigning. Simpelthen på det flade stykke lige hen op til en stigning simpelthen for at gøre indgangen eller vejen ind til stigningen ekstra hård. Det er i hvert fald sådan, jeg tolker det. Prøv lige at se her, hvem der lukker og kører op igennem nu. Det er så Barkholz.
det har vi set før. Det har vi set i ligaen, i DDK-ligaen her i efteråret og vinteren, at det ofte er ham, der har tænkt, nu gider jeg ikke mere, nu lukker jeg det hul. Og så er han bare Ja, tonset igennem, og så har han ofte trukket et helt felt med op. Egentlig ikke fordi, at det har været et dårligt move, men mere bare, at det viser også noget vilje hos Barkholz. Han kan også tage en beslutning og tænke, nu er det nok, nu skal I ikke væk. Og så har han været stærk nok til det. Det har været rigtig imponerende at se. ja, især fordi Barkholz i EDK-ligaen ikke var på et hold. Han havde ikke nogen holdkammerater i hvert fald. Så ofte så havnede han i gruppen sammen med de her storhold, Sisu og PO Auto, som havde flere rytter repræsenteret i samme gruppe og arbejdede sammen mod hinanden. Og så lå han der i midten, Magnus Barkholz, og skulle ligesom, han kunne sagtens køre med. Så det var også sådan, han skabte navn for sig selv, og bestemt også en rytter, jeg tænker, vi kommer til at se blandt de 16 ryttere til DM, men det er ikke til 100% at spå endnu. Ja, vi har også en i chatten, der sammenligner Dein og Saber med Vingegaard og Pogacar. Det er en fuldstændig vanvittig sammenligning, ja. men ikke desto mindre er det jo også nogen, der er med til at animere løbet. Ja, det kan jo så være spørgsmålet ud til chatten. Nu tør jeg ikke udtale navnet der, det fungerede godt for dig før. Men hvem er hvem? Shamama Lama. Jeg tror, det er rigtigt. Jeg ved det ikke. Men om ikke andet, så analogien er jo egentlig god nok, for det er jo to, vi har set animere løbende helt ekstraordinært meget. Så på den front, så kan man måske godt tillade sig at lave en let sammenligning. Det kan man i hvert fald. Det er jo ikke. Det er jo helt normalt i cykelsporten, at der er rivaliseringer iblandt nogle af de bedste ryttere, og det er jo ofte, når at vi har de her hårde ruter, at vi ser, hvem duellanterne egentlig er, fordi de simpelthen bare bliver isoleret og kører mod hinanden. Og vi har altså haft op til flere dueller, hvor Jonas Saber og Jakob Dein har kørt en mod hinanden, især når det går opad. Så det er ikke nødvendigvis helt dumt at lave en sammenligning på det præmis. Vi er tilbage inde på stigningen endnu en gang, og igen en hård start. Jeg synes, så der er, altså det er jo ikke altid, vi lige opdager det, men der er rytter, der rød af. Jeg kan i hvert fald se på scoreboardet, Jonas Sander rød af, Dyring, Bengård, Bendy. Der er op til flere rytter, der ligesom har måttet give slip, og det er jo et tydeligt tegn på, at der bliver kørt hårdt. Der bliver simpelthen tyndet ud i gruppen for hver gang, at vi rammer den her stigning, og der kommer de her kontinuerlige angreb. Det er mega hårdt, og det må vi slet ikke underkende. Det er mega hårdt at sidde med blandt elitens ryttere. Det er jo for mig helt umenneskeligt tal, der bliver kørt. Især så mange gange, som de skal lave de her efforts opad, og så bliver der bare kørt konsekvent 6, 7, 8 watt kilo op af de her stigninger her. Det er benhårdt, og jeg tror, der er mange, der sidder her, som bare kæmper med alt, hvad de kan for bare at hænge på. Prøv at se her, er det det er Sigurd Torkov igen, som jeg har lagt mærke til, at han firer meget hen over stigningerne. Ikke nødvendigvis, det er ikke sikkert, at han har sin bedste dag. Det kan også være, at det er bare måden, han kører på. Det er ikke 100% til at se her. Nej, det kan være genialt, og det kan være fuldstændig fatalt at lave sådan en taktik, både i virkeligheden og på Swift, fordi hvis den går, så kan man spare en hel masse watt, når man kører opad, hvis man kan time det helt korrekt, men man risikerer også, det er kun én foran sig selv, der skal miste et baghjul, så opstår der altså et hul, og så skal man bruge markant mere energi på at få det lukket, end hvis man havde siddet med på ordinær vis. Så det er også en satset taktik at håbe på, at det skal være en måde, man skal spare energi på. Jeg vil sige, jeg vil hellere have gjort det her på nedkørslen, hvis det var mig, end jeg vil prøve. Så ofte så, for mig går det, hvis jeg sidder på en opkørsel, hvis jeg sidder bagerst lige pludselig, så begynder det at gå i hovedet på mig. Jeg kan godt mærke sådan, jeg skal ikke træde meget ved siden af nu, så bliver jeg sat. Og så kan det godt være, at man måske havde kræfterne til at hænge på, men hvis der først er 1 meter, eller 2, eller 3, op til den næste rytter, så er det altså bare hårdt mentalt, og lige at yde den ekstra effort for at lukke hullet op. Jeg synes faktisk, det her har været den letteste opstigning indtil videre i det her cykelløb, men vi er også lige under halvvejs, så jeg tror også, at der kommer nok en eksplosion på et tidspunkt i nogle af de efterfølgende omgange. Ja, må ikke.
Men jeg synes også, at det man jo, du sagde det lidt før, ikke? Det er nemt at sidde her og være ekspert, at sidde og gøre sig klog på, nu er det hårdt, nu er det ikke hårdt. Og specielt fordi vi har så mange dygtige rytter i Danmark, at vi ligesom kan have så stort et felt, der sidder samlet her, altså en halv time e-cykling. Sidder vi jo stadig og har mange i et stort felt, men det er jo ikke bare noget, man kan sætte sig ind og gøre. Nu ser vi her, der bliver trådt 500-600 watt for at holde hjul her. Ja, det er 10 watt kilo for Jakob Dein, det er ikke for sjov. Nej, lige præcis, og det er nogle gange det, man det glemmer. Det er helt vildt, og det er faktisk, jeg sad og spekulerede, det kønner over toppen, om der vil være en reaktion, nu hvor der ikke var det på stigning, om der så vil komme et angreb på nedkørslen, og det synes jeg faktisk egentlig godt, man kan kalde det her, fordi prøv at se op på minimappen, op til højre, vi har en gruppe her, vi følger Jakob Winnicke, Michael Valgren, Daniel Stampe sidder i den, så har vi en gruppe på mellemhånd, Niels Broge har vi fokus her, Niklas Becker sidder der også, Sigurd Thorkov, som vi lige har snakket om, som hænger lidt efter, og der skal altså kæmpes nu, fordi nu er der samspilning blandt de to forreste grupper, og så bliver der lige pludselig kørt hurtigt, og det er også et træls moment, og det er jo ikke fordi, at de ikke er stærke nok til at sidde med her, det er bare, man skal være vågen på alle mulige tidspunkter af det her cykelløb, og lige pludselig er det bare nedkørslen, der bliver et afgørende moment. Det er Martin Kvist Mathiasen, som vi næsten slet ikke har snakket om i dag, en af de absolut stærkeste e-cykelryttere, som må spurte op, for ligesom at få kontakt her, for Sigurd Thorkov med på hjulet. Det er jo, apropos Sigurd Thorkov, det var det lige præcis det, der kan ske, hvis man hænger nede bagved, så kan man godt komme lidt på bagkant, selvom man måske ikke mangler kræfterne til at sidde med. Og hvad der sker op foran, skal vi lige prøve op til fronten, er det ikke Michael Valgren, der egentlig laver et lille ryg nu? Det er måske ikke så seriøst et ryg alligevel, men bemærkelsesværdigt var det, og lige at se Michael Valgren, som har været ret usynlig i dagens udgave indtil videre. Han rørte på sig flere gange for en uge siden, og jeg tror, han har måske ændret sit approach lidt til aftens cykelløb. Ja, han endte med at komme ind på en 16. plads sidste gang. Vi så, at Michael, han blev tvunget ud i situationer, hvor han skulle lukke nogle huller og føre meget, og jeg tænker, at det er noget af det, der har kostet i sidste ende. Så på den front, så kørte han ikke det taktisk bedste løb sidste gang, men han viste, hvor stærk han var. Vi så gang på gang over den her Brooklyn Bridge, at han sad og førte i forfølgergruppen, og virkelig trykkede nogle høje watt, så jeg er heller ikke i tvivl om, at hvis han rammer dagen, så er han absolut en af de ryttere, der kæmper med om topplaceringerne. Absolut, og jeg tror også, at Valgren stiller ikke op for sjov til et cykelløb. Jeg tror, Valgren også har tænkt sig at prøve at gøre væsen af sig på et tidspunkt. Det holder vi jo selvfølgelig øje med. Men Jakob Dein, som kommer til at være i fokus nu her, det er en rytter, som de fleste nok regner med kommer til at lave et alvorligt angreb. Det er nok ham, vi skal holde allermest øje med, i forhold til at se, hvem der kommer til at lave et seriøst angreb. Og nu er vi jo nede for nedkørslen igen, og skal tilbage rundt, og så op af stigningen endnu en gang. Og de sidste 3 omgange, der har Jakob Dein angrebet på det her stykke her. Jeg ved ikke, hvad der sker den her omgang, men der bliver altså kørt hårdt, selv på de momenter, hvor der skal slappes af. Faktisk for en gang skyld noget, der minder om en total tilstand i feltet, der bliver kørt under 2 watt kilo lige nu. Martin Kvist Mathiasen. Jonas Saber også kan snige sig helt ned, og det tror jeg, der er nogle af rytterne, der virkelig nyder, og kan få et afbræk. Prøv at se Emil Hjelum 10 sekunder efter feltet. Jeg tror, jeg er en af dem, der blev fanget på det her ryg på nedkørslen. Også en af profilerne, har jeg lyst til at sige. På bagkant her. Det tror jeg, han er rigtig, rigtig træt af. Han kæmper alt, hvad han kan, for der er faktisk en lille spinkel chance for at komme tilbage, men den bliver måske spoleret nu, fordi nu bliver der kørt op foran. Og var det Jakob Dein endnu en gang? Det var nemlig Jakob Dein, som endnu en gang kører hernede på det her stykke her. Det må være meget irriterende for alle de andre ryttere. Ja, det var lige som vi skiftede væk. Det er
Det er nogle gange det, de venter på. Når Ja, vi det er det. viser dem her med cam på og så videre. Der er nogle af rytterne, der sidder og følger med. Det nævnte vi også sidste gang. Så derfor så er det også vigtigt, at jeg forsøger at skifte lidt rundt omkring, sådan at det kan give lidt, hvad skal man sige, kamerafri tid til at lave et angreb. Det hjælper jo ikke noget, at vi har kamera på en, der ligger så nede bagved og gør klar til at komme med svung på. Så bliver han jo læst af resten af feltet. Men vi ser altså her, at han har fået et par sekunder, Dejen. Jakob Dein har fået så et par sekunder, han ligger og holder de her 400 watt. Nu er Dein altså en let rytter, så det bliver altså også hurtigt nogle watt kilo, han får trykket, og jeg kigger på hans puls lige nu, og ser, at den er ret høj, og ved, at vi skal, lige om lidt drejer til højre og skal ind på stigningen endnu en gang. Men Jakob ved jo godt, hvad han laver, går jeg ud fra. Så det nok har meget bevidst, at han prøver at gøre det så hårdt som overhovedet muligt. Rasmus Ballegaard, som igen får også hep i chatten, prøver at lukke op til Jakob Dein nu her. Jonas Saber følger også med. Og nu bliver den strukket helt ud, og det er jo det her, det er jo brutalt, fuldstændig brutalt, hvor strukket ud feltet er, inden de overhovedet begynder at køre opad. Nu kører de ind på KOM-segmentet. Vi har også Sigurd Rask, som jo ligger nummer 6 i den samlede stilling. Jeg har også gjort godt væsen af sig i dag. Også en rytter, som er relativt ny for os to, Nikolaj, som ikke kørte med i EDK-ligaen, men som jo i hvert fald ifølge resultatlisten er blandt de hidtil stærkeste ryttere. Ja, det er altid en fornøjelse at sidde og kommentere de her løb, hvor at vi får nogle nye navne, nogle nye ansigter og skulle forholde os til. Det er det, som e-cykling kan, synes jeg. Det er, at man kan købe adgang, købe en home trainer, sætte sig op på den, tilmelde sig et løb, og så kan man reelt set gå ind og køre mod verdens bedste cykelryttere. Det kan du ikke i andre discipliner. Der skal du op igennem en række, og du skal være god nok, det skal være sikkert nok, at du skal cykle i et felt sammen med alle mulige dygtige. E-cykling, der kan du sidde i et felt, uden at du er til gene eller fare for andre, og du kan prøve at hænge på så lang tid du overhovedet kan. Men det betyder også, at vi nogle gange får de her fra andre discipliner, eller nogen, som bare har trænet derhjemme, som simpelthen er så dygtige, og kommer ind og kan køre med. Og det er så fascinerende at sidde og følge med i. Det er fascinerende, og jeg synes hele tiden, jeg bliver overrasket over, hvem hovedpersonerne er. Nu kommer vi ind, hvor den spidser til. Det er, hvad vi skal gå til fronten nu, for at se, hvad der egentlig sker oppe i fronten. Prøv at se, Asger Frederiksen køre op og markerer bare, at han er blandt fronten af cykelløbet. Jakob Dein igen. Kan vi ikke lige kigge på Jakob Dein? Jeg er faktisk ret nysgerrig på at se, om han har fået pulsen ned, nu hvor de har kørt noget af stigningen til at starte med. Ja, på se, altså Jakob Dein kører faktisk ind med et relativt højt puls ned i bunden, har fået den en smule ned, men har gjort cykelløbet måske hårdere for sig selv. Det er ikke nødvendigvis den mest optimale måde at gøre det på. Så er der kommet et angreb igen i front. Hvem er det, der har kørt den her gang? Det er i hvert fald Michael Valgren, der kører med nu, kan jeg se. Det er Sigurd Rask, som vi nævnte lige før, nummer 6 i den samlede stilling indtil videre. Bestemt ikke et ubetydeligt navn blandt rytterne. Michael Valgren kører med, men kører faktisk også forbi og holder trykket. Prøv at se, hvordan Jonas Saber sidder lige i hjulet. Denne gang er det faktisk Jakob Dein, der er kommet lidt på bagkanten. Jakob Winnicke er med. Flere af de her navne, vi har snakket om undervejs. Barkholz også følger efter Valgren nu. Hvad skal vi ligge i? Var det en fejl af Jakob Dein, eller putter han sig og kommer med et angreb lige om lidt? Hvad tror du, vi kan forvente, Nikolaj? Jeg tror ikke, det er en fejl. Vi så, hvis jeg husker rigtigt, så er Jakob Dein, han er en, som kan komme rigtig højt op i puls. Og vi har set flere gange, at han kan ligge i høj puls i lang tid. Og det er også noget af det, der beskriver rigtig dygtige rytter, det er, at de kan ligge lang tid i en meget ubehagelig zone. Så jeg tror ikke, at vi skal være bange for, at han er gået for tidligt ud. Jeg tror, han har behov for at sætte folk under pres. Vi kan også se, at han bevæger sig op her. Op i front nu. Så jeg er slet ikke bekymret. Nej, det er heller ikke nødvendigvis, men jeg synes bare, ofte når Jakob Dein laver et angreb, så plejer det også at afføde, at der kommer et udbrud ud og køre. Den her gang, så synes jeg faktisk, at han kæmper lidt med at få slået hullet i forhold til, i hvert fald, hvad vi har set før. Og det er så fordi, han ikke er 100% helhjertet i angrebene, eller de andre er mere opmærksomme. Det tror jeg, tiden må vise. Men jeg synes i hvert fald, det er bemærkelsesværdigt, at
at vi faktisk med så hård en rute indtil videre, 500 højdemeter allerede kørt, har så samlet et felt endnu. Nu har vi også Nikolaj Damsgaard i fokus. Han har fået lynet trøjen ned. Det er, jeg tror også, det er, altså, jeg kan ikke tænke på Jakob Winnicke, der kører uden blæser, hvor varmt det må være lige nu at køre. Altså, jeg synes jo bare, hvis jeg glemmer at tænde blæseren, eller jeg har 2 blæsere normalt, hvis jeg kun er tændt for den ene, når jeg begynder at køre et cykelløb, altså jeg bliver så varmt inde i det lokale, jeg kører på. Det er... Altså, Ja, jeg bliver jo nødt til at tilføje en kommentar til det, fordi jeg synes jo, det er ja, jo fuldstændig vanvittigt, at der er folk, der sidder indenfor med en trøje på. Jeg sidder jo altid ja. i bibs, og det er det. Og jeg har det altid Det gør jeg også. så varmt. Jeg har også Altså, strømper på. den eneste grund til, at jeg nogensinde har haft en trøje på indenfor, det er, hvis hometraineren er placeret i skuret, og der lige er lidt koldt de første 5 minutter. Ja. Så skal jeg ikke bede om at have tøj på indenfor. Det er simpelthen for varmt. Nej. Og se her, hvad der Men er på mange måder, på at se Jakob Dein, det som vi snakker om, og Jakob Dein og hans mange angreb, om han gør det rigtigt. På at se, altså det er jo fuld angreb for Jakob Dein det her. Prøv nu lige at se på Cam, det synes jeg er fedt at få med, hvor hårdt han ligger for dagen her, og får, ja altså det er ikke, der skal kæmpes ned bagfra for at lukke hullet op til ham, for nu starter nedkørslen også, og Jakob er altså også fornem til at køre nedad på Swift, han kender også godt dynamikkerne. Magnus Buchholz kæmper for at lukke, Jakob Winnicke kæmper for at lukke. Ja, det er... Men Jakob Dein har fået slået et lille bitte hul. Ja. Altså jeg tror, Nikolaj, apropos det med trøjerne, jeg tror, det kunne godt være vores skyld. Nu har vi jo bedt et par stykker af dem om at tænde for et kamera, så vi kan se med hjemme fra deres pencaves, når de kører de her cykelløb. Så jeg tænker også, at der kan det godt være, at man gør sådan en overvejelse. Skal jeg så klæde mig på? Skal jeg hoppe i holddragten? Jakob Dein har taget breakaway cycling holddragten på i anledning, det så vi også lige før med Nikolaj Damsgaard. Det er nok det, der er den afgørende faktor. Det er også det er også fair nok, man også godt vil vise trøjen, når man er på kamera. Jeg tænker også, at at det er rigtig fint, at de har taget trøjer på, når der er kamera på. Det havde jeg nok også selv gjort. Men ja, og det er jo sjovt. Det her med blæser er jo på en eller anden måde blevet noget, man har tilføjet sådan forholdsvis sent i forhold til det her e-cykling. Vi har jo set, at man jo længe, jeg tror også de første par år, jeg kørte, der har jeg bare siddet uden blæser på, og jeg tør jo slet ikke tænke på, hvordan jeg har syntes, at det havde været en fed oplevelse. Jeg trods alt stadig dyrker e-cykling nu, så jeg er jo ikke stoppet med det. Men den forskel, det gør at få en blæser på. Jeg har en forfra, og så har jeg købt en lille en nede i det lokale supermarked til at ramme lænden. Og det er helt vildt, så stor en forskel. Det gør bare at få blæser på. Jeg har slet ikke prøvet det der med at have en til lænden. Altså jeg gætter på, så stiller du den bag ved cyklen, bag ved setup'et. Lige præcis. Ja. Man skal lige tænke sig lidt om, fordi at hvis man har en skråt forfra og en totalt modsat om bagfra, så kan det godt være, at der er noget airflow, der ikke er helt optimalt. Men med lidt tiljustering, så kan man godt finde ud af det. Og det, som jeg har mærket til, at det har gjort af forskel, det er, at mine bibs, de er markant tørre, og jeg får markant færre udfordringer med sædesår og så videre, som ellers er en stor udfordring, når man cykler indendørs. Det er simpelthen... Jeg kan vride mine bips efter sådan et Swift race. Altså, de er jo fuldstændig gennemblødte af sved, så det er godt lige at få nogle tips med. Jeg plejer at have dem begge to foran, men der er sikkert alle mulige grunde. Det kan være, at nogen vil også nogle af jer, der ser med, som også selv Swifter, vil fortælle, hvordan jeres blæser setup er. Det er altid sjovt at høre, sådan, hvad andre folk har. Der er også mange, der har den der headwind, som justerer efter puls og watt, som vist godt være ret god. Den er jeg desværre ikke velsignet af at have i mit setup. Nej, den er jeg sparet op til og har haft købt for nogle år siden efterhånden, og den er jeg glad for. Det betyder bare så meget, at man har en blæser, som er kraftig, og som virkelig bare kan kaste en masse vind i hovedet på en. Fordi sådan en lille en er den, man bruger til at stå over i hjørnet, der kan dreje lidt. De kan, altså forskellen på, hvor meget sådan en køler, og så sådan en, jeg skulle til at kalde det jo nærmest sådan en industrihastighed, den har, det er bare kæmpe stor forskel, og en klar anbefaling, at det er noget, hvis man lige har startet med e-cykling, kører Swift eller en anden platform, og man ikke har en blæser endnu, så undersøg lige, hvad man kan få inden for det budget, de har, så man får noget, der er lidt mere kraftigt. Det er noget, man vil blive glad for på længere sigt.
Ja, det er det. Det er ikke lige nemt lige for tiden, fordi det er sådan en sæsonvare. Det var jo øvrigt også en udfordring, Jakob Winnicke fortalte om, øh, hvad hedder det, i tidligere dag, det er ikke ret lang tid siden, for han blev jo, som vi også nævnte i optakten, klar med 10 minutter til start nærmest. Der var han sådan for alvor endelig klar til at stille til start i dag. Det er en vild historie. Jeg tænker også, Jakob, han har en reel, han poster på hans sociale medier. Han hedder jo Pimp CSGO. Man kan følge med i, ligesom hvad der rører på sig i hans liv, og der kan han vise lidt fra historien om hans optakt til dagens cykelløb. Han var også på jagt efter en blæser. Den blæser, han er stående i lokalet, den virker ikke. Og så var han nede og spørge i hotelreceptionen, om de havde en. Jamen, det har de ikke, fordi nu er det vinter, så de er ikke tilgængelige lige nu, de her blæser. Han kunne ikke engang låne en af det hotel, han var på trods af, at han er på en ø, hvor der egentlig også bliver ret varmt om sommeren, så man må ellers formode, at der var nogen tilgængelige. Så det samme problem kan man støde på, når man er ude og købe en blæser. Det er sgu ikke alle byggemarkeder, der har sådan nogen på lager lige for tiden. Det kommer nok først i løbet af foråret en gang igen, når vi begynder at få det varmt i Danmark, og det er nok kun e-cykelrytter, der har det som et behov og skal købe sådan en på det her tidspunkt af året. Og vi ser, at Dejen, Prøv at han se, simpelthen kører igen. Jakob Dejen, det er lige før, vi skulle have fokuseret på ham inden det, så vi kunne have fuldt angrebet, for vi vidste nærmest, det ville ske det her den gang. Det er på hver eneste omgang, at Jakob Dejen han får lavet et lille angreb hernede på den her lille kontrabakke. Jeg har lyst til at kalde den det. Altså, det er kontrabakke. Det stiger lige et par procenter i 100 meter. Og der får han lige kørt den her gang. Ikke lige så helhjertet, som det har været de andre gange, men der var også en hurtig reaktion i feltet. Prøv at se her, Nick Nibling skriver i chatten, 4 blæsere i alt. En headwind, en tårnblæser i døren til udenfor. Det ved jeg ikke, om jeg helt forstår, men Jo, en det er bordblæser til en hovedet, og en fra siden på torso. tårnblæser. Det må være til at få kold luft ind. Tårnblæseren, det er de der, som er nærmest sådan en stang, som kan dreje lidt, Ja. men som der ikke har den der traditionelle, hvad skal man sige, blæser siddende på hovedet. Det er også sådan en, jeg bruger herhjemme. Ja, og den stiller man så i døren, så den trækker kold luft ind og puster kold luft ud. Det er, ja. Nå, men uden at gå for meget i blæser, det er meget interessant at snakke om, fordi det er en videnskab at finde ud af, hvordan man får kølet sig ned, fordi det er pisse varmt at køre e-cykling, så man skal lige sørge for, at man også har styr på nedkøling og har håndklæder på styret, og hvad man ellers skal gøre for at tørre sig i øjnene og ansigter, og hvor ellers der vælter sved ud undervejs. Så på en eller anden måde, så bliver det også uschammerende efter noget tid, at man har siddet på sådan en home trainer. Der bliver hættet igen på Rasmus i chatten. Det kan være Rasmus Bellegaard. Er der andre Rasmus'er tilbage i fronten? Det er ikke, hvad jeg lige ved. Ej, det må næsten være Ballegaard, der bliver hættet på. Godt at se, der bliver hættet lidt hernede. Vi kører altså ind på stigningen endnu en gang. Ja, på se. Vi har kørt 568 højdemeter. Vi skal køre 796 i alt. Der er stadigvæk 300 højdemeter. 200 højdemeter. Næsten 300 højdemeter tilbage at køre. Det er overhovedet ikke for sjovt det her. Jeg tænker også, der må komme en form for eksplosion i feltet i løbet af en af de her omgange. Men indtil videre stadig ret kompakt. Niklas Becker forsøger sig den her gang. Det fik du, med et angreb det fik du lige præcis sagt. Opkørslen. Det fik jeg lige præcis sagt. Ja, der kommer en reaktion bagfra på se her. Magnus Barkolds Jakob Dejen prøver at køre med. Ja, nu bliver det spændende. Der påstår, at Barkolds har gode ben i dag. Jeg tænker, der er flere der har gode ben i dag. Det ser sådan ud. Ja. I hvert fald også, nu er det jo også, at det er anden eller tredje gang, vi ser Niklas Becker også forsøge fronten. Det må også tyde på gode ben. Men det begynder også at blive tungt nede i den anden ende. Det er ikke bare, altså hullerne bliver ikke helt lukket lige så hurtigt som for 1 eller 2 omgange siden. Og det begynder også at ligesom give et tegn på, at folk også er trætte. Og der skal nok snart ikke mere til, før at den begynder at knække for nogen. Ja, men prøv at se, hvad der sker nu her. Prøv at se, det lignede angreb. Det var det ikke nødvendigvis. Det kan svært, at vi lige skal have et fokus på, hvad der sker nede bagved. Niklas Becker glider faktisk ned igennem gruppen efter sit angreb. Og joiner blandt andet Sigurd Torekov, som har hængt hernede hver eneste omgang, men er kommet med hver eneste gang. Det er godt kæmpet i dag af Sigurd. Jeg tror ikke nødvendigvis, at Sigurd har sin bedste dag, for
tror måske også godt, han er klar over, at det ikke altid er det bedste sted at sidde allerbærest. Og så vil Martin Kvist i fokus, en af de hurtigste på stregen. Hvis vi skal spurte om det, så er det Martin Kvist, vi skal holde øje med. Ham vil de gerne af med, inden at der skal spurtes hen over toppen. Fordi ellers så kan han godt gå hen og være en meget, meget, meget farlig rytter i en spurt. Ja, Flot med henover og hver eneste omgang. vi har faktisk slet ikke snakket om afslutning, altså udover at den selvfølgelig stiger, men målbanneret, Ja, det kommer jo først et stykke efter toppen. Og vi skal jo faktisk køre et fladt stykke. Nu kan vi se det her lige om lidt, når det er, vi kommer op på toppen, så kan vi måske lige prøve at sætte nogle ord på, hvad det er. Men det er faktisk det er en svær afslutning. Det er ikke bare sådan en, nu stiger det hele vejen ind til stregen, og så er det bare at træde alt, hvad man kan, og lukke øjnene. Man skal også lige tænke sig om. man skal også tænke sig om, at der er jo nogen, som har det mega hårdt med at sidde med, men så når den her streg er der, så kan man altså godt lige klemme en 10-15 sekunder ud af sig. Og det er blandt andet nogle af de hurtigste. Det kunne nemlig godt være en Martin Kvist Mathiasen, som kunne være en af dem, som håber på at bare kan klemme sig med hen til det flade stykke lige inden målbanneret, og så ellers bare smide sig kick ind. Det er altså bare målstregen, det handler om. Så bestemt en højde med. Så vi jo også Sigurd Rasta i sidste uge i gruppen efter de forreste 5 vinde spurten om 6. pladsen var det jo så blandt andet i gruppen med Michael Valgren. Så der er andre om budet også i forhold til en spurt. Jakob Dein sætter endnu et hårdt hug ind, og den evige duellant Jonas Saber er første forfølger til Jakob Dein. Det er herhen, hvor den begynder at flade ud lige inden toppen. Man kan se, det stopper ligesom med at stige. Nu er vi helt nede på 2%. Det er næsten fladt, uden helt at være det. Så skal der drejes rundt lige om lidt. Her køber de her træbroer her, og så drejer vi rundt og skal under træet. Det store træ, sådan helt avatar-agtigt, eller hvad man ellers skal sammenligne det med. Det er ligesom der, hvor målstregen er. Så Ja, og Jonas Saber og Jakob Dein. Ja. Ja, nej, men det var bare det der med, at vi kan virkelig se her, at den bliver egentlig flad, og der kommer en lille pukkel her op igennem træet. Så går det en lille smule nedad, flad ud igen, der kommer en lille pukkel igen. Det er jo ikke andet end et par procent til 20 meter, men det gør altså, at det bliver en uregelmæssig spurt. Og derfor så timing i dag, det bliver altafgørende. Så med mindre, at man kan smide folk på stigningen opad, så skal man virkelig kende den her spurt, for at man kan ramme den ordentligt. Så det bliver også meget spændende at se. Der er helt sikkert nogen, der kommer til at åbne alt for tidligt, og nogen, der kommer til at komme rigtig hurtigt bagfra. Så det glæder mig til at se. Ja. Jakob Dein, han insisterer. Han vil så gerne have slået det afgørende hul, og nu er vi kommet hen over toppen. Der er en lille gruppe afsted. Det er Jakob Dein, det er Magnus Barkholz, det er Niklas Becker, det er Michael Valgren, og så Jonas Saber. Det er overhovedet ikke hvem som helst, vi har her. Det er nogle af de absolut stærkeste rytter, der har fået slået et lille hul på 4 sekunder. Vi så Rasmus Ballegaard trække feltet med sig i et forsøg på at lukke den, og når det lige præcis ikke hen over toppen, hvor Jakob Dein så laver sit angreb, faktisk laver Jakob Dein nærmest et angreb på resten af den her gruppe, men det betyder også, at de er altså nu på 5 sekunder, og nu er det altså ikke én rytter alene herude foran. Nu er vi oppe på, på 5 rytter i alt, så det er overhovedet ikke ubetydeligt, at den her gruppe er kommet afsted. Og prøv at se her, hvem farligt for resten af feltet. Det er altså en mand, der kan tage sine føringer. Michael Valgren her. Det er rigtig godt for Dein og Becker og Barkholz og så videre og Saber. Altså, han er en, der tager sine føringer, og jeg tænker, at alle dem, der sidder her, de er villige til også at tage deres. Så nu er spørgsmålet om, hvem skal lukke ned bagved. Vi kan se, at Stampe sidder hernede. Stampe, Jakob Winnicke, Rasmus Ballegaard og nogle af de her hovedpersoner, der har gjort godt væsen. Altså, så tror jeg også, den forsvarende Danmarksmester Asger Frederiksen synes, det er lidt en træls udvikling, og må også spide til, tænker jeg, for at få kørt dem ind igen. Altså, for en uge siden, der var det nogle af de samme navne, vi så køre væk fra feltet, fra resten af rytterne, og de blev ikke hentet igen, og det var nogenlunde efter de her 50 minutter plus minus, at den afgørende udskidning skete. Det kunne godt gå hen og blive et afgørende hug, hvis man må kalde det. Ja, nu har de allerede 7-8 sekunder op.
og det ser ikke ud som, den går i stå op foran. Spørgsmålet er, hvem der skal tage initiativet hernede, om de er villige til at føre sammen, eller om man begynder at sidde og have ondt i piberne, og gerne vil springe en føring over, det kommer til at, hvis det sker, det kommer til at skabe noget dårlig dynamik, og kan måske også ende med, at det kommer til at gå i stå, hvis der ikke er nogen, der virkelig er villige til at tage de føringer, der skal til. Ja, jeg tænker, der må være en form for regruppering hernede i forfølgergruppen. Det er jo heller ikke så stor, den forfølgergruppe altså heller ikke. Den er jo ikke ret meget mere end 3-4 rytter mere, end der sidder ude foran, så det er jo overhovedet ikke en nem opgave, de har sat sig for lige om lidt. Og så må de finde et samarbejde, hvis de skal gøre sig forhåbninger om det. Så tror jeg, der er ret mange, der er ret tilfredse herude foran. Jonas Saber har nok tænkt i dag, at han skal bare sørge for at sidde med Jakob Dein. Valgren har nok tænkt et eller andet sted, at han skulle have revanche for sidste uge, hvor det ikke gik, som jeg tror, han havde drømt om. Og så har vi altså en bumstærk Magnus Barkholt, som op til flere også har nævnt inde i chatten, har gode ben, er stærk, og en, man godt kan have forventninger til. Det er en spændende gruppe på 5 herude foran, og jeg tør ikke nødvendigvis kalde, hvad der skal komme til at ske med dem. Men en ting, jeg kan bemærke, Nikolaj, det er, at vi begge to kom med et bud på, hvem der måske kunne vinde i dag, og begge vores bud sidder i den her 5-mandsgruppe, så vores konkurrence, vores interne konkurrence, den lever i bedste velgående. Kan vi på baggrund af det her, Christian, godt kalde os eksperter? Er det, der skal til? eller er det, i hvert fald, er det højere man må grad sige, vi har set ret meget. Ej, jeg vil sige, held. Altså, Jakob Dein var jo nummer 1 i den samme stikning. Niklas Bækker ligger selvfølgelig også til. Det er nogle af de absolut bedste cykelrytter, som vi har set. Vi to i hvert fald har set en del e-cykling her inden for de sidste 2-3 måneder. Det er jo de rytter, vi har set gøre det rigtig, rigtig godt, så det var ikke i blinde, at vi gættede på dem. Så lidt ekspert kan man vel godt kalde sig, men og jeg synes overhovedet ikke, der er helt involveret, men ja, det er super spændende. På at se Jakob Winnicke her i kameraet. Det tror jeg ikke, vi er nødt at få med. Jo, det er noget, vi lige præcis at få med. Hovedet ned mellem armene. Jeg tror også, han har det ret varmt inde i det lokale snart. Jeg tænker, jeg har næsten lyst til at tjekke, hvad temperaturen er på Malta lige nu. Hvis man åbner vinduet her hjemme i Danmark og lader den kolde luft blæse ind, så er det 3 grader udenfor. Det kan godt køle en smule, når man ikke har en blæser. Men hvis man nu er på Malta. Også her nu, lige mens du tjekker det, vi har også et mindre felt hernede bagved, som altså har 42 sekunder op. Her har vi Damsgaard i billedet, og vi kan også lige få ansigt på ham her. Det er også lidt overraskende. Spørgsmålet er, om vi så Damsgaard som løbende har klædt sig mere af. Ja. For hver gang vi har tændt kameraet på ham. Jo, det er andre navne og bemærke den her gruppe. Selvfølgelig alle betydende navne. Vi har også en Mathias Bak, og vi har en Thomas Sørensen. Men Sigurd Torkov, som jeg tror, vi har bemærket, måske har kæmpet lidt med det i dag i forhold til sidste uge, så er det altså nummer 6 i den samlede stilling, Sigurd Rask. Og han virker ikke til at være tilfreds. Han vil altså afsted. Han kører sig væk fra de andre nu i et desperat forsøg på at komme op. Han har altså også en placering, han skal forsvare, fordi der er jo kun 16 pladser. Sigurd ligger nummer 6 lige nu, men lige nu er han nummer 14. Og der er sådan nogle andre rytter ude foran, blandt andet Jakob Winnicke, som står til at tage nogle point for Sigurd Rask. Det er totalt eksploderet. Det er det, vi snakkede om, der måske vil ske. Og det er jo sidste gang op af stigningen den her gang, så det er fuld finale, der skal køres den her gang. Ja, nu skete der lige pludselig noget, og det var det på den anden sidste omgang, at det hele nærmest bare eksploderede. Og der er ligesom nogen, der har ramt grænsen, hvor vi ser Valgren her, der kommer med et ordentligt ryg, 9 kilogram, kører forbi, og vi ser også her Saber, han bliver nødt til at reagere og lukke hullet, fordi hvis Valgren kommer væk nu, så kan han holde de her høje watt rigtig, rigtig længe, og så kan han godt risikere at sejle væk. Det bliver også spændende at se nu, om Dein han vil vente, eller om han gerne vil forsøge at gøre det udefra. Jeg tror godt, vi kan kalde, at gruppen her på 5 foran, de ikke bliver hentet, så lad os blive hos dem de sidste faser af cykeløbet her. Jeg tror, det bliver sindssygt dramatisk at følge, hvem af de 5, der må kalde sig sejr her. Der er mange, der har budt på Magnus Barkholt i chatten. Der er stor støtte til Jonas Saber i chatten. Der er også flere, der har nævnt Michael Valgren. Vi har nævnt en af de sidste 2 i gruppen, Jakob Dein og Niklas Bækker, så vi ved, at der bliver hæppet på dem fra alle sider. Men hvem ender med at vinde? Det er det, vi får at vide nu.
Der er også en ekstra bemærkning til Jonas Saber, at han saver de her A-rytter over og kører i D-klassen. Det er Jonas Nordahl, der skriver i chatten, han må være den D-rytter i Danmark, der har det bedste watt per kilo. Det er ikke utænkeligt. Det er i hvert fald imponerende watt per kilo, som Jonas Saber får serveret for os i de her e-cykelløb. Han er absurd stærk, når det kommer til den her platform. Valgren prøver et stik, eller et hug, og prøver ligesom at sætte de andre. Jonas Saber kommer ned bagfra. Der er stadig samling på gruppen. Kommer der en modreaktion, eller hvad tænker de skal op og spurte om det til sidst? Vi har stadig nogle ramper endnu, hvor der kan gøres en forskel. Det er som om, de lige har taget brødet en lille smule ud nu. Nu må vi se, om det sådan, om den tager til her med stigningen også, men at spørgsmålet er, om der er nogen, der sidder, nu kører Valgren igen. 10 watt, 11 watt kilogram. Ja. Han vil altså væk herfra. Han er ikke interesseret i, at skal hjem til en spurt. Og der opstår et lille hul nu. Det her det er Michael Valgrens moment. Jeg tror, Michael Valgren sætter rigtig meget på et bræt nu, for at se, om han kan lave et afgørende hug. Jeg tror ikke, at Valgren har tænkt, at han skal hjem og spurte. Det var i hvert fald ikke det, der gik super godt for Michael for en uge siden, så Valgren vinder også sin cykel på landevejen ved at komme solo hjem oftest, eller i hvert fald hjem i en lille gruppe. Det er som Valgren ved, han skal vinde. Ja. Men Valgren er så op imod nogle rigtig, rigtig stærke ryttere. Her har vi altså Jakob Dein, som vi ved bliver bedre, jo hårdere cyklet det bliver. Men det er der andre rytter, der også profiterer på. Magnus Barkholz har også et svar igen. Jonas Saber ligner en, der er klar med et modangreb. Det gør han. Jonas Saber kører lige igennem gruppen og kommer med simpelthen et kontrahug på det her forsøg for Valgren før. Nu bliver Jakob Dein sat på arbejde. Det her, det er fuld finale. Jonas Saber ligner en rytter, der prøver alt, hvad han kan nu, for at se, om det kan være ham, der skal vinde dagens cykelløb. Der er også det er jo duellanterne, Jakob Dein, Jonas Saber, som nogen sammenligner med Pogacar og Vingegaard tidligere. Nu har vi dem endnu en gang i et afgørende moment af cykelløbet. De to mod hinanden. Fedt, vi har dem på kamera her, begge to. Jakob Dein, Jonas Saber. Jakob Dein er helt op, og det ligner en mand, der bare spurter alt, hvad han har. Pulsen på 193. Jonas Saber kommer tilbage. De kan ikke slippe af med hinanden. Hvem har Jonas Saber et modsvar til Jakob Dein? Det ligner det mellem de to nu, om at vinde dagens cykelløb. Jeg tror også, at de andre har sat en smule til vægs i den her fulde eksplosion af et cykelløb, vi har mellem Jakob og Jonas her. Der bliver hæppet på Jonas Saber i chatten. Og så står de side om side. Hvem er den næste til at have et angreb? Vi er altså skræmmende tæt på spurten nu. 45,8 km kørt. Mål kommer efter 46,9. Vi er inde på den sidste kilometer. De bliver ikke hentet. Det tror jeg heller ikke. Nej. Men prøv at se her, det her det er det tætteste, vi kommer på stillestand, og det, prøv at se her. Jamen, det er jo lige det. Og så reagerer men samtidig med Niklas Bækker kører, så angriber Jakob Dein. Jeg ligner ikke, Jonas Saber var hurtigt nok til at reagere. Jakob Dein får i hvert fald slået hullet, og det er lige enten flader. Jeg tror, Jonas Saber må se slået endnu en gang af Jakob Dein. Det er i hvert fald en grimasse, der bliver skåret af Jonas Saber i forsøget på at køre Jakob Dein ind. Jakob Dein, han holder den altså over 10 watt kilo i rigtig, rigtig lang tid, og det har givet ham 4 sekunders forspring. Jakob Dein kører ind på det flade stykke nu. Prøv at se, hvordan han ser alt, ud. Hvad han har. Ja. Der bliver simpelthen presset alt det ud, der kan i pedalerne her. Han har 6 sekunder nu. Det er et ordentligt hul, han har fået opbygget. Det er et afgørende hul, han har fået opbygget. Jakob Dein er på 7 sekunder. Det bliver ikke hentet nu. Jakob Dein, han vinder simpelthen. Og solo, en som Mastedat, kører han over stregen for anden uge i streg. Jeg tør godt kalde den nu. Jakob Dein har sikret, det er på en, der kan det ikke lade gøre sig andet. Jakob Dein er nu sikret kvalificeret til DM. Ham kan I glæde jer til at se i Herning den 31. januar. Ind på andenpladsen kommer Jonas Saber. Han ligger altså også nummer 2 i den samme stilling, scorer også nok point. Jeg tør også godt kalde den Jonas Saber med en flot andenplads. Er nok også en sikker mand om et par uger, når der skal køres DM-finale. Niklas Bækker får ind på en flot tredjeplads. Det er virkelig, virkelig godt kørt, Niklas Bækker. Alt imens så bliver Magnus Barkholz 4, og Michael Valgren på en 5. plads. De får scoret afgørende point i denne uge. Også 2 rytter ligner, de er også ved at skrabe point nok sammen. Så har vi altså en samlet gruppe hernede, der skal køre om de sekundære placeringer. Det er altså 6., 7., 8., 9., 10. pladsen, så videre, der skal køres om hernede. Det var et afgørende cykelløb. Her er nogle rytter, vi også skal holde øje med hernede. Af Martin Kvist i gruppen. Ham har jeg spået en hurtig spurt. Det er han nemlig. Men det er Daniel Stampe, der ligger for land i gruppen med Morten Christiansen i hjulet. Niels Broge, der er rytter her, der skal kæmpe nu. Det er vigtige point, der skal køres om. Den Stampe ligner, han har luret den her spurt godt. Tror han bliver nummer
6 på dagens etape. Asger Frederiksen, der forsvarende Danmarksmester, gør alt, hvad han kan for at se, om han kan spurte lige forbi Morten Christiansen inden stregen. Det kan han ikke. Morten Christiansen forsvarer den foran Asger Frederiksen. Martin Kvist Mathiasen, Jakob Winniger får også scoret gode point. Ikke voldsomt mange point, men gode point. Og så har vi også en Sigurd Rask, som er nuværende 6. pladsen, der også får scoret point. Jeg kan ikke helt 100% placere deres point, men også Rasmus Ballegaard, der er masser af rytter her, der får kørt et rigtig, rigtig flot cykelløb i dag. Så har vi den her gruppe med rytter, der desværre måtte se sig slået. Sigurd Rask fik lukket op til dem, fordi han er jo kommet i mål. Nej, det gør han ikke, han sidder her. Det er den nuværende 6. plads, som har spurgt om 14. og 15. pladsen mod Mathias Bak blandt andet, og Nikolaj Damsgaard. Afgørende point her, fordi det er med den her 16. plads på etappen, der også kan være afgørende for, hvem der skal med i sidste ende. Det ligner, at Nikolaj Damsgaard har den bedste spurt i den her gruppe, lige foran Sigurd Torekov, og så Sigurd Rask også. Så har vi Thomas Sørensen ind på en 18. plads. Det var et super interessant cykelløb. Endnu en gang, Nikolaj. Jakob Dein ligner en meget, meget, meget stærk rytter, når cykelløbet bliver hårdt. Så er Jonas Saber den eneste, der kommer relativt tæt på, og kan for alvor hamle op med ham. Men vi har også stærke ryttere, som Magnus Sparkholz, Michael Valgren, kørt flot cykelløb i dag. Der er nogle rytter, der I godt kan glæde jer til at se, når vi skal køre DM-finalen. Ja, lige præcis. Og jeg får lige tjekket igennem her, og så skulle vi gerne snart have nogle resultater klar til at vise os. Ja, det er hurtigt. Ligner det ikke, at ligner faktisk, at vi har dem klar til at vise. Ja, lad os få dem op på skærmen. Det er fedt at være hurtig på dem, så kan vi også nå at dække nogle af de andre resultater, vi skal nå for dem med. Jakob Dein, overbevisende sejr for anden uge i streg. Det giver ham 500 point i alt. Jeg kan simpelthen ikke se et scenarie, hvor 500 point ikke er nok til at være kvalificeret til det her DM. Så tillykke til Jakob Dein, Jonas Saber. Men det er han jo. Altså, det er de to bedste resultater, der gælder. De to bedste, han har vundet 2, det er så rigtigt. Han har vundet 2, ja. Han er videre. Så Jakob Dein, han er med 100% sikkerhed i DM-finalen den 31. i Herning. Og så kan vi også godt sige det samme med Jonas Saber. Jeg tror også godt, vi kan kalde den for Niklas Becker. Magnus Sparkholz har også kørt en betydelig mængde point hjem. Der er et par rytter i dag, der sikrer sig en plads i finalen. Så begynder det at blive lidt sværere for mig at på hurtig udregning og se, om det er helt nok lidt længere nede af det af tabellen hernede. Men vi har altså de 16 bedste for i dag. Sebastian Rask, som jeg tror, jeg kommer til at kalde Sigurd. Det vil også lige undskylde, Sebastian. På 16. pladsen, mange af de samme navne, vi har set de andre uger. Jakob Winniger får 164 point. Det er også spændende, om det er helt nok til en kvalifikation, men i hvert fald betydelig mængde point at få scoret. Og så den forsvarende Danmarksmester på 185 point i dag. Jeg tror også, han kommer og kører om en uge fra nu af, og ligner også en rytter, der nok måske skal køre sig til en plads. Så tag godt kig på de navne her. Jeg tror, det er nogle af dem, vi godt kan forvente at se på startstregen i Sportscenter Herning den 31. januar i Herre Elite. Kan vi også nå at kigge på nogle af de andre resultater? Men prøv lige at se her, hvad jeg har fået op nu. Bum. Det er den samlede stilling. Med det forbehold, og det skal vi lige huske at nævne, som vi også snakkede om i indledningen. Vi mangler verificering og kontrollering, og det tager i hvert fald nogle dage at komme igennem. Men hvis vi tager udgangspunkt i, at resultaterne fra i dag holder, så er det her top 10 lige nu for de 2 løb sammenlagt. Det er godt, virkelig godt at få med os, og så skrive nogle af de her navne bag ørerne. Så har vi altså også en rytter, som ikke var til start i dag, en Bjørn Andreasen, som også blev nævnt i chatten. Jeg tænker også lige, vi skal huske, at han nok også kommer ind og gør et væsen af sig om en uge fra nu af, og også uden at love for meget, men måske nok også forsikre sig en kvalifikation. Så det spidser altså til nede på de her sidste placeringer. Så det skal nok blive rigtig, rigtig spændende om, hvem rytterne er, og vi kan bare ikke have plads til alle, så det er altså de 16 bedste, der må køre den her finale. Nu har vi altså også kvindernes resultat. Julie Markmann, den dobbeltforsvarende Danmarksmester, er tilbage og vinder sit første løb tilbage
i kvalifikationen, og ligner nok også en rytter, jeg tænker, vi får lov at se til DM i år, uden at kende. Altså, nu har hun jo kun 250 point, må ikke også hun kører i næste uge for at sikre sig sin placering. I skal lige huske, jer der ser med nu, og også lige for at se de resultater. Vi har desværre ikke kunne se de andre cykelløb undervejs, så vi kender kun resultatet, og må bare konkludere, at nogle af de navne, vi kender fra de seneste 2 års DM med Maria Tømmerby Thomsen og Julie Markmann, endnu en gang viser, at de i hvert fald er 100% klar igen i år til et DM. Jeg bemærker også, at Sanne Svendsen, Mille Lodsgaard, Sandav, Astrid Marie Dalsgaard, nogle af de navne, vi også så sidste år, også har kørt fine point ind i dag. De var også med i DM-finalen sidste år, så det ligner, at der er nogle gengangere fra sidste år, trods det har været et spændende løb over for kvinderne. Jeg håber, at nogle af jer, der har fulgt med på Stjær e-cyklings stream, også har nyt det cykelløb, der har været derovre. Har vi også masterklasserne, Selvfølgelig har som vi det. vi kan se, at det er Master H40, som er den næste resultat, vi skal op på skærmen. Henning Søndergaard, det er ikke et navn, jeg har set i Master H40 før. Det lader til, at det har været en overraskende resultat. Derovre, det er også et navn, jeg tror, vi skal skrive bag øret til Master H40. Chris Christensen, som vandt i sidste uge, kører en 4. plads ind. Jeg tror også, han har kvalificeret Thomas Lund, forsvarende Danmarksmester i den her kategori, for også kørt point ind. Simon Nielsen, som blev 2 i sidste uge, bliver 2 igen. Det må også være træls at blive 2 og 2 uger i streg, men jeg tænker det er også, at de rytter har sikret sig point nok til at kvalificere sig. Også godt at få med. Prøv at se, Michael Valgrens storebror, Morten Valgren, kører for anden uge i streg også en top 10 placering ind. Det kan være, at der skal dobbelt Valgren i finalen, så kan man også glæde sig til det. Skal vi også tage H50-kategorien? Den har vi lige her. Der har vi også, Mads Unger Mikkelsen. Det kan godt være, at det er Unger, der slår mig ud, men det er ikke også en... Mads Mikkelsen har også kørt DM før. Det er bare det der Unger, der lige slår mig lidt ud her. Også nogle genganger for nogle af de seneste par års DM. Claus Bæk, Mads Gødesen, Marcel Morsgaard, vores egen udvalgsmedlem, får kørt rigtig, rigtig fine point af en Sune Softman. Ja, jeg tænker, en Claus Bæk ligner en herre, der også er godt kørende igen i år, den forsvarende Danmarksmester i den her kategori. Ja, vi har Flemming Bak en gang til, formanden for E-cyklub Danmark, som også gjorde det godt sidste uge. Det er også fedt at se, at han er repræsenteret op blandt på en 14. plads her. Det er interessant, og jeg synes også, jeg vil også knytte på ord til Morten Jarlund, en af de bærende kræfter i Danish Bike Riders Community, som jeg tror rigtig mange af jer e-cykelryttere også er en del af. Fedt at se nogle af de her navne, man måske kender fra sin egen tur på Swift, også gøre væsen af sig. Dem kan I også glæde jer til at se. Vi sender jo alle 4 løb, når vi skal sende DM-finalen. Det vil sige, at man kan både møde op i hallen og være der hele dagen og få en fest, men man kan også tune ind på livestream her, og så se både H50, H40, kvindeelite og så herreeliten som det sidste løb, så man kan få sådan noget af en seeroplevelse, hvis man elsker e-cykling, og så se en hel masse forskellige danske ryttere tørne ud om at vinde de her 4 Danmarksmesterskabstitler, vi har på, vi konkurrerer om den 31. januar, så jeg tænker med de ord, så kan vi jo bare lægge op til, at I skal tune ind næste onsdag, så vi kan få de sidste navne på plads. Hvem skal vi se til det her DM? Og så igen skrive ind i kalenderen, at I skal komme til Sportscenter Herning den 31. januar og hæppe på de her ryttere, se dem på scenen og vise, at I vil støtte dem. Der har været rigtig, rigtig god støtte i chatten i dag. Lad os få den energi ud i hallen den 31. januar. Det er i hvert fald det, jeg håber at se, og håber, vi kan glæde os lidt til alle sammen, når der skal køres et Danmarksmesterskab her lige om lidt. Jamen, jeg er helt enig, at det har været fedt at se, at I har været så aktive derude også i chatten, og vi glæder os bare til at dække det igen næste uge. Det har været et fedt løb i dag, vi har fået action, det har været et udmagrende løb, men til sidst så vi alligevel, at der var 2 ryttere, der lige havde 1% mere end de andre. Det bliver også spændende at se, om de overhovedet kører næste uge, eller om de tænker, nu er de kvalificeret, eller om de gerne vil have den her løbserfaring og træning mod de gode ryttere, sådan at de ved til finalen, hvor stærke de er, og sådan cirka kan måle sig op imod. Man skal jo huske på, at efter sidste kvalifikationsløb, så går der alligevel 1,5 uge før, at DM bliver afholdt.
fysisk. Så jeg tænker, at det måske godt kunne være, at der var nogen, der kørte med igen i næste uge for sjov, selvom det lyder lidt åndssvagt, når man er så god. Det lyder, altså man må tænke et eller andet sted, at det er ikke, det er lidt unfair, hvis man er kvalificeret. Jakob Degn, Jonas Saber, de kunne jo egentlig godt bare trække stikket næste uge og lave noget helt andet, end at køre den her DM-kvalifikation. Men må ikke, at de har lyst til at komme ind og køre og give os andre et show. Jeg er i hvert fald ret fascineret af den her duel mellem de to ryttere, som ender ofte med at sidde med hinanden til sidst, og det kan også være, det er den scenarie, vi får igen om en uge fra nu af, på trods af, at de har kvalificeret sig. Lad os håbe, at vi får et spændende cykelløb, men jeg må ikke, at der er nogle af de andre rytter, der også håber lidt, at de kvalificerede ryttere sidder den næste år, så de kan nå at score nogle point, og også sikre sig en af de sidste pladser. Det må vi se om en uge fra nu af. Det bliver spændende, og med det så vil jeg sige tak til jer derude, tak fordi I så med i dag, både på Twitch og på Facebook. Tak fordi I har interageret med os. Vi håber at se jer igen næste uge til endnu mere mega fedt dansk i cykling. Jeg glæder mig allerede nu. Tak til dig, Christian, igen for at sidde her. Det er altid en fornøjelse, og god aften derude. God aften derude.